I 3 år har vi kendt til projekt Tip Tab Tønde, som har været en kæmpe succes her i kommunen. Så stort er eksperter bag projektet er i fuld gang med at viderebringe erfaringer fra projektet til andre amter. Rigtig mange kender efterhånden projekt Tip Tab Tønde her i Ishøj. Men for dem, som endnu ikke har stiftet bekendtskab med projektet, Liselotte, hvad er det så for et projekt? Jamen det er et projekt for børn, som vejer for meget og som gerne vil tabe sig, og hvor familien så gerne vil have lidt hjælp til det. Hvordan startede det her i sin tid? Jamen det startede via sundhedstjenesten, hvor sundhedsplejerskerne og skolelægen. Vi synes det var lidt svært at hjælpe de her børn, fordi vi havde ikke så mange muligheder. Så på den baggrund fandt vi ud af, at vi blev nødt til at gøre et eller andet for de her børn. Så vi startede sådan en tværfaglig gruppe op, hvor der var sundhedsplejersker, skolelæge, så var der psykologer, der var ansatte fra daginstitutioner, og der var skolelærer. Og vi startede så op og fandt ud af, hvad vi kunne gøre for den her gruppe. Og det udmundede sig så i 2 ting. Dels en forebyggende indsats, og så dels det her tip-tap-tønde, hvor vi så ville hjælpe børn, der var blevet for overvægtige. Og I er jo så sundhedsfaglige eksperter, som arbejder sammen i teamwork. Gør I stadigvæk det? Ja, altså tip-tap-tønde, der er vi jo et sundhedsfagligt ekspertråd, eller hvad vi nu kan sige. Fordi der er jo skolelægen, Tove Bilskov, som er med. Peter, det er så mig, der har fået de her timer til det. Der er så en diætist, som vi så køber udefra, og der er så psykolog, som også deltager i det. Hvad betyder det, at I kan arbejde tværfagligt? Jamen, det betyder jo, at man kan bruge hinandens erfaringer, og at vi har hver vores ekspertområder, kan man sige, så man kan udnytte de ressourcer og den viden, man har optimalt. Hvilke konkrete elementer består projektet af? Jamen det består af, altså der er 3 elementer i tilbuddet, og det ene er så 5 madlavningsaftener, hvor der blandt andet er deltagelse af diætist og psykologer, hvor så skolelægen Tove og jeg deltager, og så er der en hjemmekundskabslærer, der står for at tilrettelægge de her aftener. Så er der en idrætsdel, hvor børnene har mulighed for at gå til gymnastik 1 gang om ugen, og så til svømning 2 gange om ugen. Og den sidste del af det er så, at familien kommer og snakker med mig, hvor vi prøver ud fra sådan en sundhedsprofil, som det hedder, altså hvor forældre og børn udfylder sådan et skema, inden de kommer til mig første gang, sådan lidt om, hvordan madvanerne er, og hvordan dagen er for barnet. Så man ligesom får et indtryk af, om der er nogle ting, man kan lave om. Så ud fra den prøver vi sådan at finde ud af, hvad der kan ændres, og så er der så mulighed for, at barnet kan blive vejet og målt ved hver samtale. Det er jo et meget omfattende projekt. Det kræver i hvert fald meget, hvis man skal være med. Men I har faktisk alligevel prøvet at brede det her ud til andre amter og kommuner, selvom det er så omfattende, at prøve at sælge ideen videre. Hvad er det? Hvor har I været henne og sælge ideen, og hvad gør I? Jamen, vi har simpelthen... Det har været udbudt som kursustilbud igennem noget, der hedder kursusvirksomhed i amter og kommuner. Og vi har så holdt kursus over i Horsens, og det var så sundhedsplejersker og læge, skolelæger og pædagoger, idrætslærer, som deltog der. Og vi har så også holdt et lignende tilbud herover i København, hvor det var samme faggrupper. Og meningen var jo altså at prøve at give vores erfaringer videre til nogen, der var i gang med et lignende projekt, eller skulle til i gang med et lignende projekt, så de kunne gøre brug af de erfaringer, vi har gjort. Kan de få glæde af det, tror du? Ja, det lød det i hvert fald til. Der var stor spørgelyst og stor interesse for det. Og jeg bliver også ofte ringet op af sundhedsplejersker fra andre kommuner, der vil høre om, hvordan vi kører det her, og hvilke erfaringer vi har. Hvordan tror du, de vil bruge det? Hvordan jeg tror, de vil bruge det? Hvordan vil de bruge jeres erfaringer? Jamen, jeg tror, at mange vil starte noget lignende op med de her 3 elementer i, også med idrætten, og så prøve at få koblet noget med noget madlavning på. Så
Kan man gå hen og bruge, fordi nu er Ishøj har jo en speciel befolkningssammensætning. Vil man kunne så overføre jeres erfaringer også til andre amter? Bestemt. Det er, altså, det er jo generelt det hele landet, at man kan se, at der er en stigning i overvægten hos børn. Så det er ikke noget specielt her for Ishøj, men det er overalt. Hmm. Og hvilke resultater er det, I kan komme og vise sig til de amter og til de kurser, I er ude til? Jamen, altså, nu skal man jo hele tiden passe på, man skal jo ikke gøre det op lige præcis i, hvor mange kilo børnene taber. Man skal også gøre det op i mange andre ting. Blandt andet noget med, om børnene er blevet glade, om de har fået noget mere selvværd, om de har fået, om de er kommet i gang med noget motion, og om de har fået en viden, de kan bruge om anden levevis og lidt bedre kostvaner. Men der er der bestemt også mange børn i projektet, der har tabt sig. Så man kan også godt måle det på kilo, men man skal også måle det på andre ting. Og som man kan sige, så er det jo en livsstilsændring, kan man sige. Det kan godt være, det kan være svært at bruge det lige her og nu. Men de ting, familien og børnene får med, er det jo noget, de kan bruge altid og måske senere. Ikke? Så det er bestemt også altså noget, der varer ved, ikke? Altså noget, de kan lære og bruge senere. Hvordan er jeres fremtid i TipTap Tønde-projektet? Altså lige nu er det jo i hvert fald et permanent tilbud, der er her i kommunen, men altså vi ved jo ikke, det fortsætter i hvert fald i 2003, ved vi, men altså hvordan politikerne prioriterer i det næste år, det ved vi jo ikke noget om, men vi synes jo selvfølgelig, at vores projekt er utrolig vigtigt, og vi synes, vi opnår rigtig meget for de midler, vi har. Så vi håber jo selvfølgelig, at der er velvilje for det. Men man kan jo sige på landsplan og også ud fra regeringens udspil, så er det jo nogle af de ting, man skal satse på i kommunerne. Ikke? Så vi håber da, at der er velvillighed til at fortsætte. Og der er i hvert fald også mulighed for interesserede forældre og børn her i kommunen til stadigvæk at melde sig til projekt TipTap Tønde. Vi tager imod tilmeldinger. Så hvis der er nogle familier, der er interesseret, skal de ringe til mig eller til Tove. Og man kan se telefonnummeret på TV Ishøjs hjemmeside, den der hedder Infosiden. Og så telefonnummer og tidspunkter, man kan ringe.